Goddag alle sammen. Inden jeg starter, så må I meget gerne give mig et subscribe og et like. Det er gratis, og det hjælper mig til at blive ved med at lave de her fede videoer. Nå, del 2 om brandpaste. Jeg kan sige med det samme, jeg har ikke fået noget som helst at vide teknik. De er stumme. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. De har nok gang i et eller andet. Men det jeg gerne vil ud i, det er, hvorfor er det, vores brandpaste skal have den her blødtrådstest? Hvorhen kommer det fra? Det er jo ikke bare noget, man kan tage ud af numsen og så bare tænke, det er bare sådan, det er. Og så siger vi bøv for alle de andre. Og vi har jo allerede infoen fra Schneider af, at både deres indmuringsdåser og deres tavler, UG'erne, de skal overholde den her glødetrådsprøve, hvis vi skal bruge en eller anden form for brandpaste til at godkende det. Men hvorhen kommer den der info? Hvorfor er det, de skal bruge det der? Det gik sgu for stærkt igen. I FQA'en inde i Schneider, der har de jo faktisk skrevet, hvordan vi egentlig skal udføre arbejde, når vi leger med de her tavler. Og så skriver de faktisk også en standard, der står her. Og den var jeg interesseret i. Så jeg nørdede lidt ned i den her standard og tænkte, hvad fanden er det, den handler om? Jamen, der står godt nok, at den her, det er en standard for lavspændings, tavler og fordelingssystemer. Det vil sige, at det kan være alt elinstallationer. Og vi ved jo selvfølgelig, at der er den her famøse glødetrådsprøve, som også har en EN-nummer. Men hvad henviser den her 61349 egentlig? Jamen, den henvises til tavlekomponenter og isolationsmateriale, der skal være brandhæmmende og opfylde krav til glødetrådsprøven. Typisk står det i et afsnit med krav om materialer og konstruktioner. Og det har vi faktisk allerede her. Indunder IEC EN 61349-1, afsnit 10.2.3, der er der krav om, at plast- og isolationsdele skal kunne bestå en glødetrådsprøve i henholdsvis til IEC, 60-69-5-2-11, som normalt er 58 grader for bærende materiale, altså dele, og 650 grader for andre dele. Så ja, de har faktisk informeret allerede i 2021, der blev den nemlig udgivet den 10. i 2. eller 10. i 5. her, det står hernede i bunden. Der har de faktisk allerede informeret om, at den her brandpaste, I skal bruge derude, den skal have en glødetrådsprøve. Så hvem fanden derude, der ikke har givet at undersøge det her dengang? Ja, det må man jo så lige tænke lidt over. Altså, vi ved jo, hvem der står med ansvaret, ikke? Installatøren, ikke også? Så hvad fanden gør vi så, når vi ser sådan noget her? Hvad gør vi? Altså, lige nu, med det der info, vi har givet, og hvad vi må, så kan jeg kun se én ting med indmuringsdåserne. Hvis man har fucket IP'en så meget op på indmuringsdåsen, så skal den bare ud. Så kan I starte forfra. I kan hakke pisset ud, og så sætte den ny i. Det er den eneste måde, I kan overholde alle standarder og producentens anvisninger. Efter hvad jeg kan se nu. Hvis ikke der er en eller anden, Fire Protect, eller gud ved hvem, brandmyndighed derude, eller rådgiver, eller en instans, der finder ud af, at man har altså en brandpaste, der har den her glødetrådsprøve. Det vil være fucking awesome. Hold nu op, det vil redde mange røv. Især installatørers virksomheder. Men lige pt. Har vi det ikke. Så dåser, det er desværre, det er en ommer. Tavler kan måske reddes. Og det er fordi LK, de har jo allerede lavet flanchegennemgangsmateriale. Så når du piller de der blanketter der ud på bagpladen, så kan du jo købe dem der og sætte dem i. Så er den jo dækket og følger fabrikantens anvisninger. Bum, så er den sgu klaret. Den er nem. Udover det, så vil jeg lige informere dem, som nu arbejder inden for brand og brandmaterialer og sådan noget lignende. Hvis I ser med her, jeg har en lille forspørgsel. Hvis I laver en brandpaste, som skulle blive godkendt til det her, kan I ikke for guds skyld lave det i en anden farve end hvid. Så når jeg kommer ud og skal tjekke det her, eller andre, der skal tjekke det, og ser den her anden gullige, grålige farve, eller hvid, eller akryl, og hvad fint der nu er brug en eller anden sindssyg farve, som kan henvise til, at det er brandsikret, ud fra glødetrådsprøven. Det kunne være så lækkert. Eller informere, at vi skal have en mærkning. Der skal simpelthen en klistermærke på ved tavlen, eller et eller andet. Det vil helt med gøre tingene noget nemmere for os alle sammen, hvis I fik lavet det sådan. Så, en træls nyhed stadigvæk. Vi kan ikke bruge det her overhovedet. Det er forbudt indtil videre.
Der er ikke lavet noget produktion eller produkt endnu, jeg kan se, som er godkendt. Næste video, næste uge, det bliver, hvor jeg gennemgår de huse, som har haft 5 års gennemgang, og hvilke fejl, der er blevet fundet der. Stay tuned, like og subscribe, bye!